Welcome to Bodil in Vesterbro. We have our terrace open from 5.5 to around 8.5. So when the weather is up and shining, you should come and join us for a glass of rosé or a glass of champagne. Welcome to Bodil. Just right here. På Bodil har vi måske ikke byens allerstørste vinkort, men vi har et vinkort, der er sammensat af personlige favoritter ud fra devisen om, at vi altid godt kan lide det, vi serverer. Altså vi vil selv sætte os ned og drikke en flaske af selv den billigste hele vejen op til den dyreste. Og så er vi ikke dogmatiske, som så mange andre steder har, er både naturvin, men også helt konventionelle producenter. Vi serverer generelt vin, der passer ret godt til den madstil, vi har noget, det vil sige i den lettere ende. Men man kan også godt finde nogle lidt kraftigere sager, hvis det er det, man er til. Jeg plejer at sige, at det vigtigste er ikke nødvendigvis, at vinen passer perfekt til maden. Det vigtigste er, at vinen passer perfekt til gæsten.